Kitslok. Lille bitte træhytte, propstoppet med mennesker. Man står som sild i en tynde. Det er et meget, meget lille sted. Den her historie handler om en afterski-bar i Iskel. En advarsel fra de islandske myndigheder, og de 5 dage derefter. 5 dage, der blev helt afgørende for, at Danmark blev lukket ned. For nye undersøgelser viser, at op mod 70% af smitten i Danmark i starten af coronakrisen kan stamme fra Iskel-området i Østrig. Det her, det er Jenny Carland. Hun er med sin familie og venner på skiferie i Iskel i de første dage af marts. Vi står på ski, spiser god frokost, spiser god aftensmad, napper afterski. Det er sjovt. Det er mega sjovt, der er gang i den. Alle folk er glade, der er god stemning. Man kan få lov til at tage sig fuldstændig åndssvagt, uden at der er nogen, der kigger mærkeligt på en. Folk er bare glade. Mens Jenny står på ski og fester på barn Kitslok, finder de islandske sundhedsmyndigheder så ud af, at coronaviruset spreder sig i Iskel. Islændingen slår alarm den 4. marts og sender en advarsel ud til Danmark og resten af Europa gennem et fortroligt varslingssystem. Her fortæller de, at der er 8 smittede fra skiområdet Iskel. It was quite evident to us that it was the skiing area that was a high risk area. And that's why we reacted so quickly and we informed Europe about that. I Danmark modtager Statens Serum Institut advarslen kort før midnat den 4. marts. Dagen efter informerer Serum Instituttet så Sundhedsstyrelsen. Så beder vi Statens Serum Institut om på det tidspunkt, jeg mener det er torsdag den 5. marts, om at lave en risikovurdering i forhold til, om Østrig er et særligt risikoområde. We did not get much response except from the Austrian and Italian authorities. Nobody else really asked any information about that. Så mens man den 5. marts offentliggør advarslen i Island, fortsætter Jenny med at stå på ski og feste i Østrig. For mens Serum Instituttet risikovurderer, fortæller de danske myndigheder hverken skituristerne i Østrig eller de danske læger og sygehuse om den islandske advarsel. Den 7. marts, 3 dage efter Islands advarsel, sidder Jenny Carlin i en bil på vej hjem til Danmark. Og hun ved altså stadig ikke noget om, at hun i en uge har befundet sig i et af Europas corona-epicentre. Undervejs på turen, der begynder jeg at få beskeder fra nogle bekendte, som skriver til mig omkring den her bartender på Kitslok. Jeg tror faktisk, at den ene har fået en mail fra ejeren, som bekræfter, at den ene bartender er blevet smittet. Og derfra begynder tankerne jo bare at køre helt ekstremt. Der ringer jeg så til Corona Hotline og til 1813 en 5-6 gange, tror jeg. Snakker med lige så mange forskellige, får samme spørgsmål hver gang. Om jeg har hoste, om jeg har vejrtrækningsproblemer, eller om jeg har feber. Jeg har ikke nogen af delene, så jeg er ikke syg. Jenny får også et link med oplysningen om, at Iskel har været på Islands risikoliste i flere dage, men alligevel kan hun ikke få tid til en test. Infektionsmedicinsk afdeling på Aarhus Universitetshospital er i starten af marts et af de steder i Danmark, der vurderer, om en patient skal testes for corona. Østrig og Tyrol er i spil, og det bliver mere og mere der i starten af marts. Det afviser vi jo sådan set fuldstændig blankt, fordi der er ikke nogen grund til at teste, har vi fået at vide fra det. Fra Sundhedsstyrelsen og fra det europæiske center for sygdomsforebyggelse. Jenny ringer en sidste gang til vagtlægen. Der spørger jeg dem direkte, om de seriøst har tænkt sig at løbe risikoen med mig, når vi nu er helt sikre på, at der er en bartender, der er smittet samme sted, som jeg har været. Og der siger de ja. Vi løber risikoen. Den 8. marts får det danske Serum Institut besked om, at de norske myndigheder også har fundet corona hos nordmænd, der har været i Iskel. Derefter skriver Serum Instituttet til Sundhedsstyrelsen. Vores vurdering er, at vi nu skal tilføje rejsende fra skisportssteder i Tyrol til listen. Så først nu bliver det muligt for Jenny Carlin og de andre danskere, der har været i Iskel, at blive testet. Så mandag eftermiddag kl. 2 kører jeg til Hvidovre for at få en test. Og mandag aften omkring kl. 10:30, der får jeg svaret, at den er positiv. Så har vi ændret for Tyrol i Østrig. En enkelt skiområde i Iskel har bragt så mange smittede, ikke kun til Danmark, men også andre lande, at her siger vi, at man skal i karantæne, hvis man kommer tilbage. Først små 5 døgn efter, at man modtager advarslen fra Island, sætter Danmark Iskel på risikolisten. Der har været i kontakt med 8 forskellige grupper af rejsende fra Iskel, der uden held forsøger at blive testet i perioden mellem den 5. og den 9. marts. Og de får heller ingen besked om, at de skal gå i karantæne.
Men jeg nåede jo også at smitte Louise om aftenen. Hun kom jo her lørdag aften. Og hun skulle lige høre om alt det, vi havde lavet. Ja. Jamen, det gør man jo. Og så gik der 2 dage, så var hun dødhamrende syg. Det her er Mathias Christandl. Han har sammen med et hold kollegaer fra Københavns Universitet analyseret over 700 prøver fra de første danskere, der blev smittet med corona. Analyserne viser, at der er forskellige mutationer af coronavirus, og det er ret vigtigt i den her sammenhæng. Vi kan se smittevejen ud fra gensekvenserne af corona. Og på den måde kan man jo føre det tilbage og sige, at her må det have været en smittevej herfra hertil. I de sekvenser, vi har analyseret, så er det over halvdelen af dem, der har den type, der kan associeres med skiområdet. Den mutation, der fylder op mod 70% af prøverne, stammer altså med stor sandsynlighed fra Iskel. Helt frem til maj bærer 7 ud af 10 smittede danskere den mutation, som især kommer fra Iskel. Hvis der er et andet land, der har spottet, at det er totalt rød zone dernede, hvorfor er det så anderledes for Danmark? Spørgsmålet er så nu, om vi kunne have undgået at lukke Danmark ned. Da vi stod her i går, var der 157 danskere, der var smittet med corona. I dag har vi 514 danskere, der er smittet. Vi lukker al unødvendig aktivitet ned nu. Det har haft en meget stor betydning for, at Danmark lukkede ned. Vores kolleger i Island havde en anden tilgang, hvor de reagerede hurtigere. Set i bagspejlet, så var de nok foran os på det tidspunkt. Og det er bestemt noget, som vi tager med ind i vores evaluering i forhold til, hvordan vi skal indrette det bedre til næste gang, der er en pandemi, der rammer. Vi vil gerne have stillet Statens Serum Institut de her spørgsmål. Hvad præcis gjorde instituttet for at lave en risikovurdering af Østrig? Og hvordan kunne instituttet i flere dage konkludere, at Østrig ikke var et risikoområde, når der lå en konkret advarsel fra Island? Serum Instituttet har ikke ønsket at stille op til interview. Tak fordi du så den her video. Hvis du virkelig kunne lide den, så tryk på like-knappen og husk at abonnere, så ses vi igen snart.